Den internationale organisation Red Orangutangen arbejder for at redde den udrydningstruede orangutang og dens hjem regnskoven. Man rehabiliterer forældreløse orangutanger, som uden organisationens hjælp ville dø eller blive en del af den illegale handel med kæledyr. Det er organisationens mål at genudsætte så mange orangutanger som muligt i den frie natur, hvor de hører til, og selvfølgelig at beskytte deres hjem, nemlig regnskoven. I 1999 stiftede danske Lone Drøscher Nielsen rehabiliteringscentret Nyamentang på Borneo, Indonesien. I dag er centret verdens største med 500 orangutanger i pleje og foreløbig over 130 succesfulde genudsættelser. Red Orangutangen fører en daglig kamp for at skaffe økonomiske midler til driften, ligesom der sker et stort politisk lobbyarbejde, der er nødvendigt for at sikre og bevare regnskoven. Efter mange år at være bosat på Borneo, har Lone Drøscher Nielsen nu base i Wales. I efteråret 2014 var hun på besøg i København, hvor vi mødte hende til en samtale om den nuværende status for orangutangen. Status for orangutangen som en art, 30-35.000 tilbage. Vi har cirka 500, lidt over 500 på centret, og vi har udsat 131 orangutanger. Og det er jo en masse tal, som måske ikke lige siger det meste til folk, men det betyder om ikke andet, at tingene er stillet lidt af, og at vi er begyndt at udsætte dem, og vi har stor succes med det. Hvad med økonomien? Økonomien har det altid dårligt. Det er altid en brav kamp at finde penge. Heldigvis så har vi de ca. 15.000 danskere, som loyalt støtter os med 100 kroner om måneden ved at adoptere en orangutang. Og det kan lige knap få centret til at køre rundt, men vi får lidt sponsorering andre steder fra os. Men det kan desværre ikke betale for vores udsættelser. Så vi vil jo gerne have yderligere måske 5.000-10.000 ekstra danskere med til at kan støtte det. Jeg vil jo så gerne kunne sige, at det her center det bliver 100% støttet af Danmark. Jeg ved godt, at vores navn Red Orangutang er en af de der ting, som måske har bidt os lidt bag i, fordi det lyder som om, det er det eneste, vi gør. Og det er det jo ikke. Vi bruger jo sådan set orangutangen som et symbol på regnskoven. Og selvom vi tager os af små baby orangutanger, så er vi også med til at hjælpe til med at redde store regnskovsområder, hvor der lever vilde orangutanger. Vi præsterede sidste år at få fredet et område, hvor der lever 3.000 vilde orangutanger. Så noget gør vi også. Det er også, hvad hedder det, community development. Det er at hjælpe lokalbefolkningen til at finde alternative metoder til at kan leve i de skovområder, uden at skal fælde eller bruge andre dele af skoven. Og det er måske dem, vi skal have lidt mere fat i. Det kan godt være, at vi bruger den der lille søde Miko eller Julie eller hvem det nu er, adoptionsorangutangen, som et middel til at få færre folk involveret. Men det betyder ikke nødvendigvis, at de penge, vi får til lille Julie eller Miko, det går kun til Julie og Miko, det går selvfølgelig til hele projektet. Orangutangen er jo netop så menneskelig. Det er jo sådan nogle små børn med røde pyjamas på, ikke? Altså, hvad hedder det, som render rundt og kravler i træer. Og det er jo, de er så utrolig menneskelige, de er så utrolig intelligente, og derfor kan vi bedre relatere til dem. Det er svært at relatere med et træ, eller måske en sommerfugl, eller hvad det nu er. Men netop ved at bruge orangutangen som det der symbol på regnskoven, kan vi jo netop, fordi redder vi ikke regnskoven, så redder vi heller ikke orangutangen. Nej, så kan det være lige meget. Så kan det være ganske ligegyldigt. Så alt det vi. Nu skal der til sige det der med, at man siger, at regnskoven den er væk i år 2022. Det er de områder, som ikke er allerede fredet. Og det er jo så vigtigt, at de nationalparker, som stadigvæk er der, de fredede skovområder, som er der, at de stadigvæk forbliver fredet, og at man ikke begynder at skære små bidder af dem, så de bliver mindre og mindre, som man jo gør i nogle lande. Som sagt, så fik vi også sidste år fredet yderligere 368.000 hektar skov, som nu har en status, der gør, at man kan ikke lave det om til plantager. Og det er jo netop der, at det er utrolig vigtigt, det er, at det ikke bliver lavet om til plantager, fordi plantagebrug, det er jo, hvor du går ind og fælder mere eller mindre alt det regnskov, der står. At lokalbefolkningen bruger regnskoven til privatforbrug, det er jo ikke det, der ødelægger regnskoven. Nej, det, der ødelægger regnskoven, er det indonesiske samfunds behov for at holde en ultravigtig industri i gang, eller hvordan Lone Drøscher Nielsen nu vil sige det med velvalgte ord. Og mine ord, de er velvalgte, det ved jeg ikke, men det er simpelthen, at de mister deres regnskovshjem. Det forsvinder med stigende hast, og det er alt sammen på grund af enten palmeolie eller træhugst.
Palmeolien er nok det værste, fordi de går ind og fælder alt, hvad der er. Man clearcutter alt der væk, og så planter man hvad hedder det, palmeolier. Hvis det er træhug, så går man meget ofte ind bare og kunne vælge de træer, som er værd at fælde, og så får resten lov til at stå tilbage. Og der kan orangutanger godt overleve. Måske ikke med en så stor bestand, som hvis de store træer stadigvæk står tilbage, men de kan stadigvæk overleve, om ikke andet. Så det er mest palmeolien. Det er simpelthen, at deres... Det er vel en... kommer helt tilbage til menneskeheden, gør det ikke? Vi er for mange mennesker på jorden, der skal være plads til os alle, og vi har alle sammen brug for at få mad i munden også, ikke? Men hvad er det med palmeolien? Altså, hvem er det, den bruger den, og hvorfor er den så vigtig? Selv jeg kan ikke gå igennem en dag uden at have brugt palmeolie. Simpelthen fordi det ikke er... Det står ikke på dine madvarer. Det er i madvarer, det er i sådan noget som shampoo, vaskesæbe, det er sågar i billige stearinlys, finder man palmeolie. Og det værste af det hele, det er jo, at det står ikke på emballagen, at det er palmeolie. Der står vegetabilsk olie. Og det kan jo være sojaolie, som også er rimelig ødelæggende. Det kan være palmeolie, det kan være majsolie, det kan være raspolie. Men vi ved det ikke. Det kan også være olivenolie for den sags skyld. Men til november i år, der kommer der et ny EU-direktiv igennem, som siger, at alle produkter skal være mærket med den form for olie, som bliver brugt. Men dermed, hvis det så står palmeolie, så har vi selvfølgelig et valg. Skal vi vælge det fra? Hvis der så står sojaolie, så skal vi ud og lære om, hvad er sojaolie så noget for noget, og det ødelægger jo også regnskov, bare i andre steder i verden. Hvad med majsolie? Ved vi ret meget om det? Ved vi faktisk, hvor vores olivenolie den kommer fra? Kommer den fra gamle plantager i Italien eller i Grækenland, som vi gerne ser for os? Eller er det nye plantager, der igen har ødelagt noget for at få de her plantager ind? Så det er simpelthen et spørgsmål om at have personlig ansvar for, hvad det er, vi faktisk bruger til dagligt. Men så kan vi jo næsten ikke foretage os andet, fordi det er jo næsten lige meget, hvad man spiser eller drikker, eller bruger til dagligt, som vi bliver nødt til måske at tage et lille ansvar for. En dag på centret starter normalt rimelig tidligt. Omkring ved 6-tiden, der begynder orangutangerne at vågne, og der har vi nogle af pigerne, der stadigvæk er sammen med de lidt mindre orangutanger. I vuggestuen, der kan det starte endnu tidligere, der så kan det godt starte klokken 5, fordi så skal de små, så skal de altså have sutteflasker, og de skal have skiftet blære og sådan noget, så der begynder det nok lidt tidligere. Så det er klokken 7, der går alle vores orangutanger, dem som vi kan håndtere, de går ud i skoven. Og det er både vuggestue og skovskole, der bliver de simpelthen taget med ud i skoven. Og der spenderer de mere eller mindre hele dagen, indtil de så omkring klokken 4-5 om eftermiddagen, alt efter om det er vuggestue eller skovskole, kommer tilbage. Og der bliver nogen, de bliver sat i bur med det samme, fordi de er begyndt at være lidt ulydige. Og nogen, de får lov til at lege lidt, inden vi så putter dem i seng klokken 5-6 stykker. Derinde imellem er der jo en masse orangutanger, der er syge og sådan nogle ting, som skal behandles. Hvor er vores dyrlægehold, som er på 6 i øjeblikket, det tager de sig af. Der er altid nogen, der er i isolation, hvor de måske er blevet forkølet, så sætter vi dem i isolation sammen med en babysitter normalt. Og der får de lov til at lege der. Det er bare så, det ikke smitter, og det går ud over dem alle sammen. Vi har nogle orangutanger, som er under fuld behandling hele tiden. Vi har en orangutang, som er både døv og blind og hjerneskadet, og så har vi en, som er... Jeg ved ikke, hvad sådan noget hedder i dag, men mere eller mindre totalt paralyseret. Og også, det virker ikke som om, der heller ikke er nogen hjemme, hvis man siger den måde, som bare ligger og ikke rigtig kan noget, hvor vi må give dem fysioterapi hele tiden og prøve at stimulere og hvad vi nu kan. Så der er altid noget at lave i den forstand, og så er der selvfølgelig en masse kontorarbejde, masse papirarbejde, som der er andre, der tager sig af. Af og til så bliver der sendt hold ud i felten, hvis vi har fået en rapport på en orangutang, der enten forvildet sig ind i en landsby, eller ind i en plantage, eller der er nogen, der har måske rapporteret en baby, som er hvad hedder det, som blev fundet. Så bliver der sendt, lige med det samme bliver der sendt hold afsted. Vi tør ikke at lade dem vente til næste dag. Så altså, det lyder meget romantisk, men så har du så de der 300 orangutanger, der sidder i burer. De skal jo også stimuleres. Der har vi
et hold, der starter klokken 7 om morgenen, som simpelthen sætter sig ned og begynder at lave alle mulige former for enrichment. Jeg ved ikke, hvad det hedder på dansk. Men det er bolde, man putter blade i, og så måske popcorn og peanuts eller et eller andet der i, så de har tid til at sidde. De skal igennem et lille hul. Det er simpelthen for at holde hjernecellerne i gang også, ikke? Fordi, og så sidder de bare der bag trammerne. Og når du har så intelligent et dyr, hvis de ikke får nogen form for stimulering eller aktivering, så sidder de jo bare og forfalder, ikke? Og derfor er det utrolig vigtigt. Og den her gruppe af ansatte, som er på 10 mennesker, de står også, de stimulerer dem også ved at snakke med dem og kilde dem og i det hele taget bare lege lidt med dem, specielt for dem, som sidder i bur alene. Og der er også nogen, der netop har, vi har fået ind, der har været i fangeskab i lang tid, som måske har nogle sådan stereotype, bevægelser og sådan noget, hvor vi virkelig prøver, eller måske hvis de har fået sig et lille sår eller sådan noget, så begynder de at gnave i det og bide i det, og det bliver værre og værre. Ikke? Og det der med at få dem til at holde op med det og sådan noget, prøve at lære dem, at det skal vi ikke, og ved at aktivere dem, så glemmer de måske lidt, at de skal blive ved med at pille i det. Det så også nogle ting. Vi havde en, der simpelthen bare blev ved med at gnave, eller grave et større og større hul i hans mave. Ikke? Det var lige så dybt som min hånd. Ikke? Og det var simpelthen kun på grund af det her hold, eller vores enrichment team, at de fik ham til at holde op med det. Okay. Men det tog altså, det var mere eller mindre næsten 24 timer i døgnet, man skulle stå ved ham og aktivere ham. Det var kun, når han sov, og han ikke rørt ved det. For en orangutang kan et ophold i Nyer Mang Thang vare helt op til 7 år. En orangutang, som er sammen med sin mor, vil være sammen med sin mor til den omkring 7 eller 8 år gammel. I det tidspunkt, når den først er kommet, det er stadigvæk en ung orangutang sådan set, men den kan godt klare sig selv. Og den kan selvfølgelig godt forvilde sig ind i en landsby, absolut. Specielt hvis den lige pludselig, den skov, den er blevet, det er blevet ryddet. Men ja, du mener nok en meget meget ung baby. Sådan et klassisk eksempel simpelthen på. Ja, dem vi nok får, de orangutanger, vi får flest af, det er sådan mellem 1 til 3 år gamle. Og de har normalt ikke forvildet sig så mange steder hen. Det er simpelthen, moren er blevet skudt, fordi hun har forvildet sig ind, eller måske ikke forvildet sig, men er blevet simpelthen tvunget til at komme ind i folks baghaver og stjæle noget frugt eller sådan noget, eller nogle grøntsager, fordi hendes skov, den er blevet faldet, hendes hjem er blevet faldet. Lokalbefolkningen igen, de ser 2 ting. Deres frugter og deres grøntsager, de forsvinder. Og så ser de på ungen og siger, den kan jeg sælge. Eller så kan jeg have den som kæledyr selv. Så slår man moren ihjel. Det foregår meget ofte, enten man skyder dem, eller så med machete. Stort kniv, hvor man simpelthen løber efter moren. Og der har vi jo mange, haft en del orangutanger, der kom ind med rigtig grimme skader, også babyerne. En specielt havde fået hugget hele hendes hånd af, fordi ungen hænger på moren med en hånd bagpå og en hånd foran. Og når de slår eller kommer med machete ind efter moren, så er det meget ofte, så er den lille arm lidt i vejen. Og så er det meget, meget let at få skader på ungen også. Men når de kommer fra den alder der, skal vi sige 1-2 års alderen, så går de simpelthen i vores vuggestue. Nogle gange har vi jo også fået nogen ind, som er yngre end det, men de kommer i vuggestue først, hvor de er i en karantæneperiode, som kan strække sig alt fra 2 til 3 måneder, alt efter hvor hurtigt vi får vores tuberkulosis-tester tilbage, hvor de har en babysitter, der tager sig af dem. Hvorfor tester I for tuberkulose? Simpelthen fordi de har været meget ofte, hvis de har været i fangeskab. Der er jo et rimelig højt niveau af tuberkulosis i Indonesien, og det kan jo smitte orangutangerne. Vi tjekker dem også for hepatitis B specielt, men også for C. Og de bliver også tjekket for A, når de kommer ind, men A den forsvinder normalt, ikke? Men altså, vi vil helst ikke have, det smitter til de andre, så derfor går de simpelthen i karantæne i den periode. Og mens de er i den karantæne, der er de stadigvæk ude i skoven og sådan noget, men de er isoleret fra de andre orangutanger, men har så deres egen babysitter til at tage sig af dem. Og det er også i den periode, hvor vi vender dem til, at vi er altså nogle af de gode. Vi skal nok tage os godt af dem, og de får rigtig god mad, fordi meget ofte så har de måske været i fangenskab i et stykke tid, hvor de måske har fået lidt ris, og de har fået en banan af og til. De kommer ind udsultet nogle gange, og nogle gange kan man bare se, at de har fået rigtig, rigtig dårlig føde, noget der slet ikke burde gives den orangutang, altså menneskemad, og det er jo ikke nogen grund til at give dem menneskemad. Når de er færdige med karantænen, så bliver de smidt sammen med de andre orangutanger, hvis de er sunde og rask, og der får de lov til at være i vuggestuen indtil omkring
Det er så lidt forskelligt, hvor lang tid de er i vuggestue, fordi vi har engang smidt en 9 måneder af, hvad hedder, orangutang over i skovskolen, fordi han var så skide ulydig, altså. Men normalt omkring 2,5 års alderen, 3 års alderen nogle gange også, hvis de er lidt langsomme til at lære, så ryger de i skovskole. Og der er de burde være der fra der omkring, hvad skal vi sige, 2-3 års alderen op til omkring 7-8 års alderen, hvor de så skal sættes ud på en ø, hvor de får lov til virkelig at prøve at klare sig selv. En beskyttet bolig. Ja, det kan man godt kalde det. Ja. De får lidt mad. Vi giver dem mad 2 gange om dagen, men derudover så skal de, er der ikke nogen menneskelig kontakt. Vi prøver virkelig hærdigt på at holde den der menneskelige kontakt. Det er der, hvor de skal have de der sidste år eller halvanden, hvor de får lov til at føle, hvordan det faktisk er. Der er ikke nogen, det er ikke noget med, at de bliver puttet i bur om aftenen, hvor de har tag over hovedet. Nu skal de bygge deres egne reder. Og hvis de har lyst til at spise mellem de 2 måltider, de får om morgenen og om eftermiddagen, og så må de selv finde det. Så det er, vi snakker altså om en 2-årig orangutang. Hvad skal vi lægge på? Omkring 5, 6, 7 år. 7 år cirka, ja. Før at vi sætter dem ud. På grund af, at vi har lidt af et problem med at få sat så mange ud, som vi har, fordi vi har så mange på centret, så tager det lidt længere tid. Men det ville være den ideelle situation, hvis det var, at der ikke var nogen flaskehals, vi skulle igennem. Hvad har I muligheder og redskaber for at følge op, når de er fløjet ud med en helikopter og sat ud i junglen igen? Har I nogen mulighed for at vide, hvordan det går med dem? Det har vi helt bestemt, fordi vi har været pionerer på at give dem transmitters. Hvad hedder sådan nogle på dansk? Transponder. En sender. En sender, ja. Vi fik designet for omkring 3 år siden, der satte jeg mig ned sammen med vores, måske 4 år siden, scientific advisor, og sagde, hvad er det, vi gerne vil have? Vi kan ikke give dem et bånd omkring halsen eller noget omkring halsen. Vi kan ikke have noget omkring håndledet, fordi de har en meget smal tommelfinger, så det kan de bare tage af. Halsen, det skal de nok også få af, fordi deres hals, vi kan ikke sætte det på stramt. Og de er nogle små houdinier, og de kan få alt af. Altså, hvis det ikke er en jernkæde, så skal de nok få det af. Så vi blev enige om, at vi blev nødt til at lave et eller andet, der kunne indopereres. Og så tænker jeg jo straks, Mission Impossible, der må jo være en lille chip, man lige kan sætte under huden, der sender via GPS og alt det her, ikke også til, eller via satellitter, og så kan vi sidde hjemme i camp og se, hvor de er henne. Sådan er livet desværre ikke i den verden, men vi har så... Det kan man kun i James Bond og Mission Impossible og sådan noget. Ja. Jeg tror, det kan godt være, de findes, men vi har ikke kunne finde dem endnu i hvert fald. Vi fik så i stedet for et schweizisk universitet til at designe en sender, som er cirka så her stor, så her tyk, og den er jo indopereret lige altså ned mellem skulderbladet og nakken. Ikke? Og den sender med en vis frekvens, og den kan vi kan sætte den her frekvens til, den kan vare alt mellem 2 år til 8 år, tror jeg, den længste. Det er, hvis du kun sender måske 1 eller 2 gange om ugen. Vi har så sat den til, at den sender mandag til fredag. Jeg vil sige, vi kan holde fri lørdag og søndag. Fra kl. 8 til kl. 4. Det vil sige, det giver også tid til at gå ud og finde orangutangen, få et signal og følge efter dem hele dagen, indtil de laver reder. Det gør de normalt omkring 4-5-tiden om eftermiddagen. Og fordi grunden til, at de bliver nødt til at sende hele dagen, det er, når du først har spottet orangutangen med din lille antenne, så er det bare så lynende hurtigt, du ikke lige kigger, hvor den er henne, så den væk igen. Og du kan ikke altid høre dem, så det er meget vigtigt, at du har det forløb hele tiden. Og de sender, de virker altså i 5 år med den frekvens, som vi har sat dem på, eller ikke frekvensen, men den tidstabel, vi har sat dem på. Og det vil sige, at vi har folk ude i skoven hver dag, som er ude og finde orangutangerne. Det er selvfølgelig lavet på sådan en videnskabelig tabel, hvor man, hvis du udsætter 10 orangutanger, så følger du efter 4 eller 5 af dem. Og derfra konkluderer man, ser måske de andre også, men de 4 eller 5, man udvælger 4 eller 5 orangutanger, som man følger rigtig meget med, således man ved præcis, hvad de foretager sig. Og hvis så mange de klarer sig godt, så kan man så konkludere, at så gør de sikkert alle sammen. Og der går man ud i 5 dage og følger den samme orangutang, simpelthen fra den står op om morgenen til den går i seng om aftenen. Og indtil videre, ud af de 131 orangutanger, at vi har
være udsat. Der er nogen, der er forsvundet, men det skal vi sige, det er der flere, der gør hen ad vejen, og så er de kommet tilbage igen. Så derfor kan vi ikke udelukke, at de ikke stadigvæk er i live, men vi har mistet 2 orangutanger desværre. Men vi er derude, og vi har et fantastisk hold af lokale dayaker, de gamle hovedjæger, som er ude og følger efter orangutangerne. Selvom det går rigtig godt med over 130 udsatte orangutanger, så er økonomien stadigvæk det største problem. De største udfordringer har jo altid været økonomi. Det er simpelthen den der med altid at køre på den sidste krone, ikke? I slutningen af måneden, og stå og tænke, hvordan betaler jeg lønningerne i slutningen af næste måned? Der var jeg jo selv tilbage i 2007, hvor jeg mere eller mindre i 3 måneder inden slutningen af 2006 fik at vide, at fra januar der er der ikke flere penge fra den hovedsponsor, som vi havde. Og der måtte jeg også ud og tikke og bede. Og fik den heldigvis igennem, ikke? Men på den anden side, det er altid et dilemma. Man kunne gøre tingene meget, meget bedre, havde man bare uanede mængder af penge. Så var der så utrolige mange ting, vi kunne gøre, som vi har en masse planer om, og sådan noget, vi gerne vil gøre, og sådan noget, men på grund af pengerestriktioner, så har vi ikke kunne gøre det. Prøv at tegne et billede af, hvis nu I havde ubegrænsede midler. Hvad kunne I så gøre? For det første, så kunne vi sikkert få reddet en ting, som jeg meget gerne vil gøre, det er simpelthen at få noget mere udviklingsprogrammer i gang med lokalbefolkningen. Ikke nødvendigvis, hvor centret er, men specielt op i de mere nordlige del af Borneo, hvor vi har vores udsættelsessteder, fordi der er der begyndt at komme minebrug ind og sådan noget, simpelthen for lokalbefolkningen på vores side, således at de vil jo meget gerne beholde deres skove, men de kan også godt se det gode ved at få mineproduktion ind, så de kan få sig noget job, og de kan sælge deres land og sådan noget, og få nogle penge og så flytte til storbyen måske, men mange af dem vil jo gerne blive tilbage og få dem overtalt til det. Men også bare sådan nogle ting at kunne opkøbe land. Det er jo ikke så let at opkøbe land i den forstand, men kan man købe små stykker af land, hvor vi kan få nogle af de her orangutanger, som vi har siddende, som sidder i bure, simpelthen fordi de er blevet for gamle. Vi har fået dem ind i en høj alder. Der har ikke været plads på vores universitetsøer, og så er de endt i bure. Enten at kunne bygge nogle meget, meget, meget store områder til dem, som vi kan holde fred, hvor de kan få lov til at kravle i nogle træer og sådan nogle ting, frem for at sidde i et bur. De er jo intelligente mennesker, det er jo ligesom, eller intelligente, hvad hedder det, individer, og det er jo ligesom som at sætte dem i fængsel, uden at de har gjort noget galt, ikke? Mange af dem, de har jo siddet i bur måske en 4, 5, 6, 7, 8 år, uden at vi rigtig har kunne gøre noget ved dem, fordi vi har haft den der flaskehals, hvor vi ikke har kunne få dem ud i naturen. Så det er jo nok nogle af de ting, jeg absolut ville fokusere på, det var at få nogle flere områder til at træne orangutangerne, således at vi kan få dem ud. Vi har jo en kæmpe stor ø, som vi har været i gang med at forhandle de sidste 5-6 år eller sådan noget. Og nu er der heldigvis kommet en ny mikro. Vi har en central regering, en lokal regering, og så kalder jeg de andre, dem som er endnu lavere nede, distriktschefer og sådan noget, dem kalder mikroregeringen. Og der har vi fået nye folk ind her i år, og de ser ud til at være lidt mere modtagelige for, at vi gerne vil bruge en meget stor ø netop til træning af orangutanger og få dem ud af burerne. For det er jo ikke fair for dem, at de kommer aldrig til at komme ud i naturen igen, hvis de ikke kan få noget træning først i en alder, hvor de stadigvæk kan lære. Det er sådan lidt det, så som os. Jo ældre vi bliver, jo mindre det kan vi lære. Ikke? Man lærer jo meget, når man stadigvæk af den der 2, 3, 4, 5, 6, op til måske 15 års alder eller sådan noget, så begynder det at stagnere lidt, ikke? Det er det helt det samme med orangutanger.